Nu byder vi på august sommeraften ved grillen. Det første af fire programmer, hvor Michael Carøe rister kendte over ilden. I aften er det både den private og politikeren Lone Dybkjær. Ja, god rigtig hjertelig aften, så er vi i gang igen. Det vil sige, at grillen er lukket op igen efter 2 års pause. Vi har fundet den gamle stol frem igen. Og i aften og de næste 3 lørdage frem, der vil vi så have nye gæster hver aften i netop denne her stol. Vi har flere stole. Herover står for eksempel en til. Den stol skal jeg sidde i, fordi jeg er sådan studievært. Jeg hedder Michael. God aften. Og herover i de her 2 stole, der har vi vores 2 faste udspørgere, nemlig Dam og Gokke og Dam. Hanne Dam, hun er journalist på Dagbladet Information. Det vil sige, hun er sådan vant til, hvad skal vi sige, 1 billede per 14 sider. Og her har hun altså 24 billeder i sekundet, men det skal nok gå. Skal vi ikke give hende en hånd? Hvad siger du? For der er nemlig også publikum her i studiet. Ja. Og her på min anden side, der sidder Hans Højhed, eller Hans Flemming Krav, som vi kalder Gokke. Men det er en lang og kedelig historie, så det skal vi ikke fortælle. Men Hans Flemming, altså Gokke, han er tv-anmelder på Ekstra Bladet. Er det ikke genialt, at vi har en tv-anmelder til at sidde her? Det skal blive skønt at se, om han kan gøre det bedre selv. Giv ham en hånd også. Og så er det selvfølgelig sådan, at vi også skal have en gæst, og hun kommer her, Lone Dybkjær. Ja, Lone Dybkjær er jo kendt for mange forskellige ting. Hun har været miljøminister og har et langt politisk engagement osv. Så har hun på det seneste jo også gjort sig interessant ved at indgå et, hvad hedder sådan noget, en forlovelse. Men det skal vi jo ikke snakke om i aften. Eller, jo, undskyld, bliv her på kanalen. Bliv her. Vi skal nok snakke, Lone, vi bliver nødt til at snakke lidt om. Lad os simpelthen, vi starter med det. Gokke, ja, du? Ja. Altså, Lone, jeg har læst meget om dig her på det sidste, og mange forskellige teorier er opkastet, om jeg så må sige. Hvor længe har det varet? Nogen siger 4 år, nogen siger, at det først startede her i begyndelsen af sommeren og sådan noget. Kan vi godt få sat det på plads? Det kan jeg godt. Det er et venskab, der har udviklet sig. Og vi er faktisk gamle venner, og det er nu, det er blevet til noget andet og mere. Nu, siger du? Ja, ja. Det er i løbet af det sidste stykke tid. Javel, ja. Okay. Hvad er det, der gør, at det lige pludselig sådan bliver noget andet? Ja, det er vel et spørgsmål om kemi. Altså, det er et spørgsmål om... Du er også kemiingeniør. Ja, det er jeg, men det var nok ikke det, jeg tænkte på lige nu. Det er, jeg mener, for det første er grundlaget i orden med, at vi er gode venner. Og så handler det vel om, at man pludselig ser på hinanden på en anden måde, end man har gjort før. Og så er det, at man samtidig er så heldig, når man gør det med nogle andre mennesker, at der opstår noget andet og mere. Det var det, der skete. Det andet mere, det er det, der hedder kærlighed, ikke sandt? Jo. Godt. Det er jo ikke nogen hemmelighed, selvom det kan ses på dig, at du er jo op i årene, ikke? Jo. Hvordan er det så, det er jeg også. Det er fordi, du selv... ja. Godt, ikke? Hvordan er det så nu, så måske for anden, eller... Ja, den der mere modne kærlighed, hvad er forskellen på den, og så den der flapperne forelskelse, vi alle sammen følte, da vi var 17-18 år? Jamen, jeg tror der også, der kan være forelskelse i det her tilfælde. Jamen, det er. Men det, der men, det er klart nok, at... dem, man, om jeg så må sige, falder for eller synes om, det er jo nogle andre, end dem det nødvendigvis var, da man var 20. Jeg er bestemt ikke sikker på, at det skulle have været Paul og mig, da vi var 20. Jeg er ret overbevist om det modsatte i virkeligheden. Ikke? Aha. Og det vil sige, at jeg tror, at det, der sker, er jo, at man har forskellige behov livet igennem, og derfor så er der også forskellige ting, man falder for. Og, men hvad er det så, du tænder på som 50-årig? Ja. Jamen, det kan man jo ikke sige generelt nu. Det er altså en bestemt, ikke? Ja. Men noget af det, der er vigtigt for mig, er selvfølgelig, at han er både en meget dejlig mand og et sødt menneske. Det er ligesom forudsætningerne for det, ikke? Men så er der også et eller andet om, at man kan grine sammen. Så er der også noget med, at når man har nogle problemer, at de bliver taget alvorligt. Og så er det jo frem for alt også noget med, at man bliver accepteret, som man er. Altså, jeg vil gerne prøve at lave mig selv lidt om, og det synes jeg simpelthen, vi skal gøre hele tiden, og forsøge i hvert fald, ikke? Men grundlæggende bliver jeg jo ikke anderledes. Og så er det vigtigt, at man får en, der holder af en på grund af det. Altså, jeg har tidligere snakket om, at man skulle holde af på trods af.
for eksempel, at jeg jo har lidt temperament, ikke? Men det er jo ganske dejligt, hvis der er en, der holder en på grund af det temperament, for det er nok så lidt mere befriende. Fordi man måske i det aktuelle tilfælde ikke selv har så meget temperament, så forelsker man sig i sin modsætning? Eller jeg tror ikke på så meget med det med modsætninger. Jeg tror, man skal have et fælles grundsyn. Og så tror jeg, det er godt, at man har nogle forskellige indfaldsvinkler til tingene. Men, det må man jo sige, jeg har. Det er det i hvert fald udtalt om også. Altså, jeg mener, debatten har jo det seneste stykke tid jo kørt også lidt på netop. Det behøver vi jo ikke at lægge skjul på, at I repræsenterer to forskellige partier. Jo, det vil nærmest være kedeligt. Det vil være dumt, hvis jeg lader skjul på det. Jo, men hvad det med troværdigheden i den forbindelse? Jamen, der er der ikke noget i vejen med det. Der er slet ikke nogen problemer der. Nej, selvfølgelig er der da ikke det. Altså, hvad andre vil mene, det må være deres sag. Men for os er det afgørende jo været, at vi kunne lide hinanden, og at vi har en form for fælles grundsyn. Og det er blandt andet noget om, hvad er vigtigt her i livet? Hvad er det vigtigt at bruge sin tid på? Altså, jeg mener, vi synes faktisk ikke begge to, det er utrolig vigtigt at spille golf hele tiden, for nu at tage en. Facet, ikke? Og det vil sige, at vi synes, det er vigtigt at beskæftige os med samfundet. Og det tror jeg er afgørende. Så er det rigtigt, at vi har, som jeg har sagt, sådan lidt forskellige kulturelle baggrund, ikke? Jeg mener virkelig, at jeg er ægte radikal. Mine forældre kom fra landet og læste. Og så er det meget naturligt, at jeg bliver radikal. Hans forældre var arbejdere, og så er det meget naturligt, at han også bliver social. Vil det sige, at I faktisk er politisk enige? Der er ikke om en hvilken som helst ting. Det er jo... Det kan jo fremgå af folketingsdebatterne, og det har jo sandelig også været vist i fjernsynet, at Øresundsbroen var vi jo ikke just perlevenner over. Men hvad så med, at vi som vælgere sidder og ser to politikere gå på talerstolen og faktisk argumentere imod hinanden, og så ved vi alle sammen fra Se og Hør, at I går hjem og sover sammen og spiser nat med. Hvad med den? Kan den ikke være... Ja, vi kan da godt have hver sin synsvinkel og respektere hinanden, og jeg synes, det drejer sig om i politik er vel, at selvom man har forskellige vinkler, at man så faktisk finder nogle løsninger. Så kan man samtidig tage nogle andre løsninger. Han tager nogle andre løsninger end dem, jeg synes om. Men hvis han nu har den opfattelse, så må jeg jo også respektere det, hvis det gengæld min opfattelse bliver respekteret. Der er jo ikke noget facit. Men hvad med vælgerne? Undskyld. Lone, på et tidspunkt sagde du også selv, at du ville trække dig tilbage fra visse forhandlinger, Søjden-forhandlingerne for eksempel. Hvorfor gør du det? Det gør du altså så ikke, fordi du mener, at du ikke ved din politiske dømmekraft bliver sat ud af spil, når du sidder over for din elskede. Men det må du gøre, det må du gøre fordi du tager hensyn til nogle vælgere eller en troværdighed. Nej. Nå, altså jeg gør, for det første vil jeg sige, nu har jeg altså forhandlet dagpenge i ganske mange år. Ikke? Ja. Så jeg kan sådan godt leve uden at sidde der nat efter nat i Finansministeriet omkring dagpenge. Det tror jeg gerne. Det er det ene. Ja.